Phantom of the Opera er en af musicalhistoriens allerstørste succeser. Med sin premiere i 86 er den skrevet i en tid, hvor megamusicalsene virkelig var på sit højeste, så der skulle rigtig meget til at imponere publikum. Og det må man også sige, den gjorde med fantastiske setpieces, altså ikoniske rekvisitter som masken og lysekronen, som bliver hejst op over vores hoveder i voiturene og falder ned. Men det er musikken i Phantom, der er den helt bærende kraft. Og det er en skøn blanding mellem opera og popballader og rock, hvilket er noget, jeg synes, der siger rigtig meget om Andrew Lloyd Webber som komponist. Phantom er jo den her gotiske fortælling om den mystiske, vansirede mand, som bor nede i operaen og komponerer musik, som bliver besat af den unge, smukke sopran-aspirant. Vi glæder os rigtig meget til at synge nogle af de her klassiske, ikoniske sange fra Phantom. Og så glæder vi os også til at give publikum lidt godbidder fra forestillingen Love Never Dies. Love Never Dies blev aldrig helt den succes, som Phantom kunne blive. Hvordan skulle den kunne det? Men musikken er mindst lige så fantastisk.